Et liv hvilket jo også er det er jo, det er jo hele tiden et system hvor at kaotiske tilstande på en eller anden måde omdanner sig til orden og til systemer. Altså livet, økosystemet, alle de her ting, det er jo, det er jo systemer i, i lag på lag på lag af, af, af alle mulige systemer der sådan virker sammen på en enorm kompleks måde. Hej. Endnu en video, endnu en øh, tankestrøm herfra de her videoer, hvor jeg prøver sådan lidt øh, uforberedt at gå ind i de her videoer, som jeg snakker om i min sidste video, og så snakke om nogle filosofiske ting. Og det jeg jo godt kunne tænke mig, vi gjorde her på kanalen, det var ligesom at snakke sammen. Jeg vil rigtig gerne have, at det her det bliver en samtale, i stedet for det er bare mig, der snakker. Så øh, en ting jeg har overvejet at indføre, det er sådan dagens spørgsmål, eller sådan, at jeg, jeg, stiller et spørgsmål her i starten af videoen, og så kan I kommentere med jeres svar på det her spørgsmål, og så kan jeg så tage det op i starten af næste video, og, og sådan lige snakke lidt om de forskellige svar, der er kommet, og så på den måde kan vi sådan i fællesskab prøve at, at filosofere lidt over nogle spørgsmål, og, og måske komme frem til nogle ting i fællesskab, i stedet for at det er bare mig, der sidder her og snakker. Nå, men det, som jeg gerne vil... Øh, nej, nu er jeg ved at glemme dagens spørgsmål. Først dagens spørgsmål. Og dagens spørgsmål i dag, det bliver... Jeg vil rigtig gerne snakke om orden og kaos i dag. Øh, så dagens spørgsmål bliver... Det er måske mere tydeligt, hvordan at du skal svare på det, når du har set, hvad jeg kommer til at snakke om i videoen her. Men dagens spørgsmål er... Øh, hvad er et eksempel på... En ting i dit liv, hvor du har taget kaos og, og lavet om til orden på en måde, som virkelig har hjulpet dig. Øh, det er det. Jeg vil ikke gå ind og definere, hvad det skal have hjulpet dig med, eller hvordan, eller hvor meget, eller øh, det vil jeg lade dig selv bestemme. Men efter du har hørt hvad jeg har at sige omkring orden og kaos i den her video, så kan jeg godt tænke mig at høre dit bud på en, en situation i dit liv, hvor du har taget kaos og lavet om til orden og eventuelt, hvordan du har gjort det, og hvad det har betydet for dig. Og så vil jeg tage det op i næste video, og snakke lidt om de forskellige svar, øh, og hvad, hvad vi kan, ligesom kan lære af det. Og grunden til, at jeg gerne vil snakke om orden og kaos, det er, at jeg tror, hvis vi her på kanalen skal prøve at danne os en eller anden form for, for strategi i virkeligheden, for hvordan vi tilgår livet øh, på den bedst mulige måde, så tror jeg, at vi er nødt til det har vi lang tid til. Vi har ikke travlt med at have en færdig strategi. Men det, der er vigtigt, tror jeg, det er, at vi går ind og kigger på de forskellige elementer, som udgør vores liv og vores eksistens, og prøver at bryde dem ned og prøve at snakke om, og prøve at have nogle holdepunkter, sådan så vi til sidst ligesom kan sige, på grund af, at vi har de her forskellige ting, som vi har defineret, som er en helt fast del af vores liv, og vi har snakket i dybden om, hvordan de her ting fungerer, så kan vi nu lave en strategi for, hvordan vi så skal gå til vores liv. Jeg ved ikke, hvor det her skal ende skal jeg sige. Det er meget sådan. Øh, løst, men, men, men det er sådan, der er et eller andet. Øh, interessant ved det her. Jeg kunne godt tænke mig, som sagt, at bryde nogle grundsten af vores eksistens ned, og en af dem er orden og kaos, sådan som jeg ser det. Øh, hvis vi prøver at tænke over det, så er orden og kaos det er ligesom to modpoler, som vi hele tiden befinder os imellem. Og, og, og jeg vil prøve at sådan gå igennem, hvordan orden og kaos har defineret og, og definerer stort set alle aspekter af vores øh, liv. Øh, men det er to tilstande, kan man sige, som, som altid er til stede, og vi befinder os altid et eller andet sted imellem de to. Øh, man kan sige kaos, det er jo det, er det uvisse, det er det ukendte. Det er også potentiale. Øh, det er også der, hvor at man kan opdage nye ting. Øh, ved at du netop omdanner det her kaos til en eller anden form for orden, sådan så du kan få overblik over det. Kaos er jo noget, der ikke kan man sige, giver mening, eller noget, du ikke har overblik over, noget, du ikke har kontrol over. Øh, og det, og det er jo alt, hvad der ligesom er uvist og ukendt for os, og som vi derfor måske frygter en lille smule. Kaos er, når, når du mister dit job, for eksempel, og og du du bliver kastet ud i en usikker situation, hvor hele det fundament, du havde for dit liv, nu er usikker, og du ved ikke, hvad fremtiden bringer. Øh, og og det bringer en masse dårlige følelser med sig. Kaos er også, når, øh, når din kæreste går fra dig, eller... Eller andre ting, som ligesom kaster dig ud i en situation, hvor at tingene er meget uvisse, og tingene er uden for din kontrol. Og, og, det skal du så prøve at navigere igennem, for at prøve at få orden på det. Orden, det er der, hvor vi har det godt. Orden, det er der, hvor vi, vi, tingene er forudsigelige. Vi har en plan. Vi har en strategi for, hvordan vi skal gå til tingene. Vi har overblik over, hvordan tingene fungerer. Det er der, hvor der er orden. Øh, og vi bevæger os ligesom altid Imellem de her ting øh, lad, lad mig lige prøve at, at Træde et skridt tilbage ind, Inden vi sådan går videre For jeg kan mærke at jeg har brug for sådan lige at definere øh, Nogle ting og hvorfor det er at Jeg ser at kaos og orden er så fundamentalt øh, Hvis man går helt tilbage Til dengang at universet Blev skabt øh, Nu siger jeg, at jeg blev skabt Men altså jeg mener Big Bang øh, så at det er det jo det første eksempel på, kan man sige, at Big Bang kommer. Det skaber kaos i virkeligheden. Der bliver vivlet øh, partikler ud i en, en helvedes fart, som jo skaber hele det her univers. Det er jo det der teorien i hvert fald, at der sker Big Bang, og så får du det her univers, som stadigvæk til den dag i dag udvider sig. De her partikler samler sig så i forskellige klumper rundt omkring, som jo så bliver til planeter og stjerner og ting og sager. Og måner og alle de her ting, vi har i universet. Det, det er jo så orden, der begynder at, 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 at blive skabt ud af det her kaos. Øh, der kommer øh, på, på jorden, lad os sige jorden for eksempel. Der kommer øh, liv. Hvilket jo også er. Det er jo, det er jo hele tiden et system, hvor at kaotiske tilstande på en eller anden måde omdanner sig til orden og til systemer. Altså, livet, økosystemer alle de her ting. Det er jo. Det er jo systemer i, i lag på lag på lag af, af, af alle mulige systemer, der sådan virker sammen på en enorm kompleks måde. Øh, alt det her med, med, med altså vores natur, og vand og, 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 og varme, og hvordan det påvirker klimaet, og hvordan klimaet så danner nogle forhold, som skaber liv, og hvordan evolutionen via øh, tilfældige mutationer, det er jo også øh, kan man sige, kaos, men som bliver organiseret i en eller anden form for orden ved at... at, at, at øh, alt, hvad der er levende, hele tiden muterer en lille smule. Fuldstændig tilfældigt kommer der hele tiden nye mutationer, og de mutationer, som så bedst kan overleve, de vil avle videre, og de andre vil dø. Og det er jo det, som skaber den her evolution, den her sådan øh, naturlige selektion, som gør, at alting er blevet sådan, som det er den dag i dag. Og det er jo en form for, for konstant kaos i forhold til de her tilfældige mutationer, der hele tiden sker, men der er også en form for orden i, at alt det, som ikke har en eksistensberettigelse, det forsvinder, og alt det, som har en eksistensberettigelse, det bliver ved med at være og afler videre. Det er sådan det mest grundlæggende eksempel på kaos og orden, vil jeg mene. Så, så i mit hoved, der er det sådan en helt fundamental naturkraft, kaos og orden. Øhm. Så kan man sige, det, det har vi mennesker et eller andet sted vidst i mange år. Derfor er alt mytologi, det, det kan man sige, det er jo den måde, som vi mennesker altid har prøvet at forstå vores egen eksistens. Det er jo, har vi jo gjort ved at fortælle historier altid. Æ, hulemalerier og hieroglyffer og og senere sådan mytologiske historier og sådan noget som religioner er jo også bare samlinger af forskellige historier, som, hvor vi prøver sådan at forstå vores egen eksistens. Så alle historier er på en eller anden måde et element af, vi har den her klassiske, hvis du nogensinde har haft dansk, og du har lært om, hvordan du opbygger en historie, så ved du, at alle historier har den her klassiske, eller langt, langt de fleste historier har den her klassiske opdeling af Først har du kosmos, altså orden, noget hvor der er harmoni, hvor der er styr på tingene. Så kommer kaos, der, der sker et eller andet i historien, som skaber kaos. Og til sidst har du igen kosmos eller orden. Kosmos, kaos, kosmos, det er sådan en typisk opbygning af en fortælling. Og det tror jeg simpelthen kommer af, at det er sådan verden fungerer, og det ved vi godt inderst inde som mennesker. Og derfor er alle de historier, vi sådan fortæller... For at prøve, og historie er jo i virkeligheden også der prøver at, for... at, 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 at give et billede af, hvordan livet fungerer, eller hvordan forskellige aspekter af livet fungerer. Og det er jo meget interessant, at de her historier så er bygget op omkring den her model, hvor du har kosmos, orden, og så har du kaos, og så har du orden igen bagefter. Det er fordi det, vi ved inderst at det er en helt central del af livet at omdanne kaos til orden. Det gør vi hele tiden. Øh, fuldstændig det samme når du nu kan man sige det er noget det jeg har meget erfaring med når du laver en virksomhed øh, så er det jo også kaos meget tid, som du, omdann, du prøver, prøver at omdanne til orden øh, lige først når du starter er det jo fuldstændig kaos i forhold til du aner ikke hvordan du skal skaffe dine kunder Øh, du aner ikke, hvordan du skal markedsføre det. Der er så mange ting, du ikke ved. Du ved ikke, hvordan processerne internt i virksomheden skal være. Men, men så går du ligesom i gang, og så får du nogle kunder. Og det er enormt kaotisk i starten. Du skaffer dem på sådan lidt tilfældig vis. Du får nogle opgaver ind i virksomheden. Du har ikke rigtig noget fast system for, hvordan du skal løse dem. Så, så alting er sådan meget kaotisk. Men du går i gang, og du arbejder på tingene, og løbende, finder du så ud af, hvordan du skal organisere alt det her kaos ind til orden, så kan du tage dem en bid ad gang og sige, okay, det virker som om, vi får mange kunder fra den her kilde, så kan det være, at vi skal prøve at sætte et system op omkring at skaffe kunderne derfra på en konsistent måde. Og det virker som om, at det fungerer bedst, når vi håndterer kunderne på den her måde internt, og når vi løser opgaverne på den her måde, så kan det være, at vi skal prøve at sætte en eller anden form for system op omkring, at opgaverne altid bliver løst på den måde, sådan konsistent og så videre, og så videre, prøver man jo hele tiden at skabe nogle systemer, sådan så tingene fungerer på den bedst mulige måde, men alting starter jo med at være et kaos, som du så prøver at omdanne til orden. Øh, og på samme, jeg tror, jeg tror det er vigtigt at prøve at tænke i de her ting i alle aspekter af vores liv, øh, fordi det er der, hvor vi har det godt, vi har det, en ting er, vi har det godt, når der er orden. Men det er ikke det eneste, vi har brug for. Vi har ikke bare brug for, at alting kører. Prøv at forestille dig for eksempel, at du havde ubegrænsede økonomiske midler, lad os sige det. Det vil sige, du behøver faktisk ikke at arbejde, kan man sige, for at tjene penge for at overleve. Du kan bare leve og lave lige præcis, du har lyst til. Hvis du bare var tilfreds med orden. Så havde du i det tilfælde. Ikke foretaget dig noget som helst. Fordi der, der er orden så. Så kan du bare leve. Så kan du bare sidde og se fjernsyn hele dagen. Hver dag i resten af dit liv. Hvis det er det du har lyst til. Men det gør vi som mennesker ikke. Faktisk. Så søger vi. Kaos. Hele tiden. For ellers så keder vi os. Hvis ikke vi har kaos. Det er også derfor, at de her historier, som jeg nævnte før, der, er en grund til, at heltehistorien er så udbredt, som den er. Altså, basically er der to former for historier. Der er romance, og der er, jeg skal man sige, eventyr, skråstreg, heltehistorier, som handler om, at der er et kaos, og der er en held, og der er en held, som går ud og gør det kaos om til noget orden. Det kan være, at der er et monster, som helten skal ud og slagte eller øh, pacificere på en eller anden måde. Og, og, og derudfra kan du så, det monster kan jo tage alle mulige forskellige former, og så har du nærmest alle historier, der nogensinde er skrevet. Ikke? Der er en eller anden form for uorden, kaos, der er noget uvidst, der er noget farligt herover, og så har du en helt, som går ud og ordner det. Grunden til at den historie er så udbredt Og vi igen og igen fortæller De her heldige historier Er fordi det er jo sådan vi er som mennesker Vi går ud og Konfronterer kaos og laver det om til orden Og vi har brug for det Af en eller anden årsag øhm. Øhm. Og derfor tror jeg, at det er sådan en helt fundamental del af vores liv og vores eksistens. Og det er noget, vi bliver nødt til at være klar over, hvis vi skal prøve at formulere sådan en form for strategi omkring, hvordan skal vi gå til livet. Vi kan ikke bare satse på, at, at vi, hvis vi bare har tryghed og vi har styr på alting, så er vi tilfredse resten af vores liv. Det passer ikke. Det er vi ikke. Vi vil gerne have en lille smule kaos. Det er sjovt, fordi der er nogle gamle øh, tegninger. Nu skal jeg, det kan være, at jeg kan finde nogle, og så kan jeg vise dem her et eller andet sted i videoen bagefter. Der er nogle oldgamle malerier, som viser det her. Som viser mennesket så, som et sted imellem kaos og orden. Det kendte og det ukendte. Det er i princippet også det, som yin og yang tegnet betyder. Det betyder, øh, på den ene side har du kaos, på den anden side har du orden, og og du lever imellem de to ting. I princippet er der også det, nu kan jeg ikke huske, hvem der er, der har lavet det, men der er en eller anden, der har beskrevet de her øh, zoner, du kan være i i forhold til din personlige udvikling. Din, du har din komfortzone, og så har, udenom det, der har du en udviklingszone, og så udenom det, der har du en stresszone. Det er jo i virkeligheden fuldstændig det samme. Din komfortzone, det er orden. Det er kosmos. Stresszonen udenom det er kaos. Det er der, hvor du er i ren kaos. Og det, hvor du gerne vil være, det er midt imellem, det er udviklingszonen. Det er der, hvor du står med et ben plantet inde i din komfortzone, og et ben plantet ude i det, det, han kalder for stresszonen. Jeg skal nok se, om jeg kan finde ud af, hvem det er, der har lavet det der også. Måske lave et link i, i beskrivelsen til videoen her. Der er så mange steder, i vores liv og i naturen og så videre, hvor det her gør sig gældende, og det er blevet formuleret på så mange måder igennem tiden. Øh, nærmest uanset hvilken situation eller hvilket aspekt af livet du, du lægger det her ned over med, du har orden og kaos, og du skal være midt imellem de to ting, og du skal omdanne kaos til orden, så passer det på dit liv. Øhm. Og derfor, hvis man skal formulere en eller anden form for samlet værdisættsgrå strategi for, hvordan vi går til livet, så er vi nødt til at acceptere, at vi har brug for en vis grad af kaos, vi har brug for en vis grad af udfordring, vi har brug for en vis grad af at søge det uvise og øh, søge usikkerhed at prøve at konfrontere nogle ting og omdanne det til en eller anden form for orden, som vi har styr på. Og det er noget, der fortsætter hele livet. Det bliver vi aldrig færdige med. Det er ikke sådan, at vi på et eller andet tidspunkt, så har vi omdannet alt kaos til orden, og så har vi komplet orden. Øh, der var også en eller anden. Er det Dostojevski måske, der har formuleret, at hvis vi fik Endelig, altså hvis vi fik et samfund, som var utopisk, øh, og bare var perfekt, og alt var orden, så ville vi højst sandsynligt fuldstændig, altså degenerere, begynde at smadre vores eget samfund, fordi vi har så meget behov for det her kaos. Øh, så der er flere ting i det. Altså, øh, kaos er ikke nødvendigvis en dårlig ting. Hvis du har det i for stor grad, kan det være dårligt, fordi det kan være utrolig hårdt rent psykisk, og det kan være stressende, og det kan være svært at overkomme. Men det er noget i sidste ende, som du har brug for. En lille smule kaos hele tiden, øh, som du kan forsøge at omdanne til orden. Det er i virkeligheden også en form for mål med livet, kan man sige. En helt anden ting er. Nu har jeg en alarm, der ringer. Hvorfor har jeg det? Skyder den godt, stop med det. En helt anden ting er. Øh Rent psykologisk tror jeg også, det er vigtigt at se det her i øjnene og sige, at du har også noget kaos indvendigt. Du har nogle ting indvendigt, som du måske ikke har konfronteret, som du godt ved er der. Der ligger noget uvist og ulmer, nogle usikkerheder, nogle traumer fra din barndom eller andre ting. Og det kan være enormt gavnligt for dig at begynde at konfrontere de ting og prøve og lave dem om til noget du har styr på og bare det at konfrontere dem i sig selv kan hjælpe dig til at få overblik over hvad er det det her system jeg har inde i mig den her måde at opføre mig på eller det her reaktionsmønster eller den her forsvarsmekanisme som jeg har øh, hvad er det, hvor kommer det fra hvordan skal jeg håndtere det og på den måde prøve at omdanne det til orden så igen alle steder i dit liv kan du putte det her ned. Øh, sammen med din økonomi, det samme med dit helbred. Øh, I forhold til at motionere og i forhold til at, at spare penge sammen og investere de penge måske og sådan nogle ting. Altså øh, alle steder hvor der er kaos, er der en mulighed for at være den her held og gå ud og konfrontere det kaos og lave orden på det. Og en ting er i dit personlige liv, både helt inden, indvendigt, altså psykologisk i dig er der nogle ting, så er der i din sådan umiddelbare omverden, det vil sige din økonomi, dit helbred, din hjemmesituation, dit forhold, din, din karriere, men så er der jo også ud over det resten af verden, er der nogle ting der du kan gå ud og konfrontere og, og få orden på, er der noget kaos derude som du kan få styr på det tror jeg, uden at sådan 100% have tænkt det igennem, det tror jeg er sådan en rød tråd i forhold til, hvordan du kan opbygge en eller anden form for strategi og nogle mål i dit liv, og det er i virkeligheden det, som rigtig meget af sådan noget personlig udvikling bygger på. Det bygger på det her fundament af de to tilstande, som hedder kaos og orden. I virkeligheden også det, der sker, når du lærer, bare for at nævne et til eksempel, når du lærer noget, første gang du får den information, øh, det kan både være i skolen, og det kan være i livet generelt, du skal lære et eller andet, så er det kaotisk, fordi det er uvist og der er måske nogle begreber, du ikke kender, og du forstår ikke helt, hvordan tingene hænger sammen, og så kan du prøver at skabe orden omkring det, og det er der, hvor du begynder at lære tingene og mestre dem, det er ved at omdanne det her kaos til orden, så, så det gælder for alting i livet. Jeg tror jeg har sagt nok om det her nu. Til at jeg kan overlade ordet til jer. I kommentarsporet. Nævn eksempler på det her. Fra jeres eget liv. Øh... Og måske også. Altså, jeg vil ikke styre for meget. Hvad I skal kommentere. For det er interessant at høre hvad I har at sige. Og så kan vi jo netop tage det op i næste video. Og snakke om det. Men, men... men også sådan det der med. Hvad skal man fokusere på og omdanne til orden. Hvad for noget kaos er vigtigst, eller hvad man skal sige? Hvad for noget, og hvor skal du starte henne? Og, øh, eller bare sådan noget som, det kan være, at du ser et problem ude i verden, som du mener er vigtigt at få løst. Øh, og vi kan alle sammen blive enige om, at klimaet er vigtigt, og du ved, der er mange ting, som er store problemer, men der kan også være andre problemer, som du måske kan se, som andre ikke kan se, og altså, øh, ja, jeg kunne rigtig godt, og det kan være hvad som helst. Det kan være noget, du personligt har, har fået styr på inde i dig selv, eller i dit privatliv, i din økonomi, i, i din sådan umiddelbare omgangskreds, i din karriere. Det kan være, at du har startet et firma, og du har gjort et eller andet specielt der, som, som du synes er en specielt god måde at omdanne kaos til orden på, eller det kan være, at netop at du ser nogle problemer i verden, som du mener er ekstremt vigtige at få løst. Øh, ja, det kan være alting Men fundamentet er ligesom det her kaos og orden Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre Hvad I har eksempler på det Eksempler fra jeres eget liv Eller fra andres liv Eller et eller andet tanker omkring det bare, Det kunne også være bare en tanke I fik, da I hørte det jeg sagde her øh, Så længe At det ligesom handler om kaos og orden Så tænker jeg at det er noget vi kan tage op næste gang Og prøve at snakke videre om Øh, så vi kan prøve at danne sådan en eller anden øh, fælles filosofi omkring livet. Det var det for den her gang. Tak fordi I ser med. Tak for den positive respons, som sidste video har fået. Det er jeg utrolig glad for. Det giver mig utrolig meget blod på tanden i forhold til at blive ved med at lave de her videoer. Så tak for det. Øh, og øh, så må jeg bare have en pissegod dag derude. Vi ses.